Ligestillingen mellem kønnene indebærer, at mænd og kvinder har lige pligter, rettigheder og muligheder inden for alle væsentlige områder i livet. Men hvis du spørger dig selv, vil du så mene, at verden er sådan lige nu, eller er den helt anderledes? Vi synes, du skal hjælpe med at tage stilling til de her problemer. Vi synes, affaldssortering er vigtig. Og det synes vi, fordi at, det skåner vores miljø, og at det gør sådan, at dyrene i havene og sådan noget, at de ikke dør, hvis det er, at man smider det derud. Så brug skraldespand og affaldssortering, så går det godt. Vi er samlet her i dag, fordi vi skal snakke om ligestilling mellem mænd og kvinder. Jeg har fundet Katarina her fra efterskolen i Himmerland. Hvad siger du om ligestilling? Ligestilling, det er jo ekstremt vigtigt, både historisk, men også nu. På grund af, at der stadig mangler en hel del, for eksempel i privat arbejdsmarked, der får kvinder stadigvæk 4,4% mindre i løn, end mænd gør, i hvert fald ifølge statistikken fra Dansk Magisterforening. og så er der for eksempel med værnepligten, der er det, at mænd de bliver tvunget til at gå ind og trække det her nummer, som kan gøre, at de skal i militæret, og kvinder de slipper fuldstændig, og det er jo heller ikke fair fra deres synspunkt. Nej, tak for det. Vi vil gerne snakke om klimaforandringer og hvordan vi kan gøre skolen mere miljøvenlig. For det første synes vi, at vi skal have mindre madspild, så i stedet for at smide ting ud, kan man genbruge det til en anden dag, eller starte med at lave mindre mad, så der ikke går noget til spild. Jeg synes også, at vi skal være bedre til at genbruge på skolen, for eksempel genbruge flaskerne eller give tøj til Røde Kors. Det er også vigtigt, at vi på skolen begynder at bruge bæredygtig energi, for eksempel fra vindmøller eller solceller, da det er bedre for miljøet. Og vi synes også, at det er en god idé, at mere af maden bliver økologisk på skolen. For eksempel kunne et bud være 50% af maden kunne være økologisk, fordi det er meget bedre for miljøet. Og vi synes også, det er vigtigt, at man spiser mindre oksekød, da en ko udleder meget CO2, når den bliver lavet om til oksekød. Og det påvirker drivhusgasserne. Så synes vi, det er vigtigt, at 2 vegetardage om ugen på skolen, så der bliver spist mindre kød for at hjælpe miljøet. Og til sidst synes vi, det er vigtigt, at vi sorterer affaldet, så det meget nemmere kan genbruges. Hej, mit navn er Emil. Og vi synes, at vi skal før fri skole, fordi vi er alt for trætte, og vi savner tiden før skolereformen. Vidste du, at hver år smider vi danskere 700.000 tons mad ud? Men hvad er madspild overhovedet? Madspild er, når vi smider alt det mad ud, som vi godt kunne have spist. Madspild koster samfundet 13,5 milliarder kroner hvert år. Du kan undgå madspild ved at opbevare maden rigtigt. Og madspild udgør 24% af affaldet i skraldespanden. Hvad gør I for at undgå madspild? Vi prøver på at kun lade lave det, vi så nogenlunde ved, hvad vi har spist. Vi skal også være sikre på, at der er nok til alle, så vi har altid lidt ekstra mad. Ja. Og meget af det mad, vi bruger fra middagen, det bruger vi igen opvarmet om aftenen. Ja. Og mange af de rester, vi har af grøntsager og sådan noget, dem får Sanne med hjem til en tøns, så det går heller ikke til at spise. Nej. Vi bliver spist af noget dyr. Ja. Okay. Jeg synes, vi skal være bevægelse på skemaet, og jeg hedder Jacob. For vi overgår ikke normalt skolegang. Vi synes, at man automatisk skal være organdonor, og hvis man så ikke har lyst til det, skal man fravælge det. I stedet for, at man automatisk ikke er organdonor, og det er noget, man skal tilvælge. Der er mange, der ikke får tilvalgt det, fordi de glemmer det. Men hvis man allerede var organdonor, så er der mange flere, der vil være organdonor. Hej, det er det vores kampagnevideo om fri abort. Ja, i dag vil vi tale om, at man som kvinde fra alle lande skal have mulighed for fri abort. Ja, fordi vi mener jo, at
skal sige. At kvinder, de råder over deres egen krop, så det skal man have lov til. Det skal man have lov til. Det skal man altså, der er jo nogen, der mener, at det er menneskedrab, og at man tager et andet menneskeliv, men det gør man jo ikke, når barnet ikke har fosteret, ikke har fået et liv endnu. Altså noget, de har ikke fået sjæl, eller... Jeg tænker også, at der er mange ting, der kommer an på sådan boligsituation, om det er voldtægt, eller om man har penge til det, eller hvad alder man nu er i. Hvad står du og kigger på? Jeg ved det ikke! Ja, derfor, vi synes, det skal være ens ret. Ja. Støt kvinderne i kampen! Lad dem få abort! Abort! Vi skal lave sådan en tre. Fri abort for kvinder og mænd. Jeg synes, prisen på elbilerne, de skal nedsættes. Jeg synes, man skal afskaffe afgifterne på elbiler, fordi det er bedre for miljøet. Formindskelse af plastproduktionen og udvikle mere og bedre økoplast. Vi bruger papirsposer i stedet for plastikposer og blive bedre til sortering af plastik. Vi vil få alternativer for plastikemballage og finde, fordi det hele det skader miljøet og havet. Christine er faldet om et hjertestop. Maria ligger i koma og kan ikke overleve. Red Christine. Gør ind for automatisk organdonation. Vi er nu på vej ind til Karoline Møller, der ligger på sin stue for 5 år i streg. Hun kan hverken trække vejret, spise eller bevæge sig, derfor får hun sunde mad og ilt. Hun har ligget her i 5 år nu og kan ligge her yderligere 10 år. Hun har valget mellem at forlade verden på en fredelig måde, eller ja, koste staten en masse penge. Aktiv dødshjælp. Hvad stemmer du? Nå. Ja. Tag stilling til, hvad man ligger på YouTube. Og vurder selv, om det er influencers, de ligger på YouTube, om det er vigtigt for dig. Og vi tager stilling til, at YouTuberne skal passe på med, hvad de ligger på YouTube, fordi at det kan ramme serien. Ja. Lige nu hører vi hele tiden om den globale opvarmning, plastik i verdenshavene og det store CO2-problem. I fremtiden håber vi, at de unge de kommer til at kigge mere op på deres telefoner og rent faktisk deltage i de samfundsmæssige problemer, der er. Vi håber, at vegetardage bliver mere almindeligt, at der bliver sat mere fokus på miljøet og mindre på vækst og økonomi. Vi håber også, at der bliver mindre brug af plastik, og der kommer mere genbrug. Vi håber, at der er med i fællesskab, at vi kan løse de her problemer. Vi skal sende en container til affald fra frugt og grønt, som skal i en container for sig selv, for at det kan blive til jord bagefter. Og på den her måde, så skal vi skal bare sortere affaldet på den her måde, så klimaet kan blive bedre. Vi skal have flere container på skolen for at så deres... fordi vi skal sortere affald, pap, metal og plastik. Hvorfor er det et problem, at især unge kvinder sammenligner sig selv med alt og alle? Hvorfor kan de ikke bare være tilfredse med den krop, som de har fået givet? I dag der er der rigtig stor fokus på kroppen. Det er ikke alle, der kan leve op til de mange krav, og mange unge de går rundt og føler sig forkert, fordi de ikke ser ud som f.eks. de flotte modeller på Instagram. I Danmark har omkring 75.000 unge kvinder en spiseforstyrrelse. Hvilket viser, hvordan sociale medier kan påvirke os, både personligt og samfundsmæssigt. Og så for at vi ligesom kan ændre det her problem her, så bliver vi nødt til at starte med at ændre os selv. Altså, det er jo glad for os selv igen. Ja. Ej, jeg hader virkelig bare den nye fraværspolitik. Ja, jeg forstår den simpelthen ikke. Hvordan kan det være rimeligt? Jeg ved det fandme ikke. Altså, hvis jeg nu skal til tandlæge, min skole ligger en halv time væk på tandlægen. Det er jo, altså, det kan jeg slet ikke bruge til noget. Bare jeg kommer 2 minutter for sent, så får jeg fravær for hele modulet. Jeg synes virkelig ikke, det kan være fair. Hvad er
hvis jeg skal på toilet? Altså, så får jeg også 100% fravær. Altså, det er jo noget værre. Jeg synes, det er noget svineri, at man bare for man skal på toilet, man kan jo koncentrere sig, hvis man skal sidde og holde sig i en hel time. De burde virkelig indføre noget lovligt fravær. Ja, lovligt, hvis man skal til læge. Ja. Prøv at tænke, hvis jeg skulle til læge, så får jeg bare ulovligt fravær.